Det tager kun 7 trin at booke dit ophold hos os. Besøg vores hjemmeside www.fhc.dk, hvor du skal klikke på Booking i menuen. Så vil du blive sendt videre til vores bookingside. Vælg ankomstdato og din afrejsedato. Vælg det antal af værelser, som du ønsker at reservere. Vælg antal voksne og antal børn. Hvis du har en firmakode eller kampagnekode, så husk at skrive det under bookingkode. Når du har udfyldt alle felterne, så klik på Book værelse. Vælg det ønskede hotelværelse. Vi har vores standard og superior værelser med dobbeltsenge eller 2 enkeltsenge, og vi har vores junior suiter og master suite. Vælg tillægskøb, såsom morgenmad, eller hvis du vil have din hund med. Angiv dine personlige oplysninger, såsom navn, adresse og e-mailadresse. Gennemse dine bookingdetaljer og oplysninger. Vælg din check-in-tid før eller efter kl. 16. Tjekker du ind før kl. 16, så klik på Bekræft. Og du vil betale, når du tjekker ind på First Hotel Copenhagen. Tjekker du ind efter kl. 16, så vælg din betalingsform og type af betalingskort. Klik herefter på Betal. Et nyt vindue vil komme frem på skærmen, hvor du kan skrive dine kortdetaljer. Når det er gjort, vælg Udfør betaling. Se din bekræftelse for din reservation. Du modtager også bekræftelsen i en mail. Vi glæder os til at byde dig velkommen hos First Hotel Copenhagen. Taste of Copenhagen.